Hej og velkommen. Mit navn er Lise-Lotte Jensen. Du er blevet inviteret til at se med på denne præsentation i dag. En præsentation, som måske ikke er noget for dig, men lytter og ser du med her de næste 15 minutter, er jeg sikker på, at du er mere afklaret på, om det er noget for dig, og kan sige ja eller nej til denne fantastiske mulighed, som med få timers ekstra arbejde ugenligt kan give dig en fin ekstra indtægt, ud over den du allerede har i dag. Har du nogle drømme, så får du her muligheden for at opnå dette via en ekstra arbejdsindsats. Det er ekstra interessant at se på denne mulighed netop nu, da vi er i voldsom vækst. Og lige nu befinder vi os i den anden vækstperiode, og anden vækstbølge er altid kraftigere end den første. Og det er netop det, vi oplever. Og derfor er nu et rigtig godt tidspunkt at starte på. Det betyder, at den virksomhed, vi samarbejder med, omsætter alene i Skandinavien for over 1 milliard kroner om året, med en vækst på over 50%. Så det går altså rigtig stærkt lige nu, og derfor har vi brug for nogen, som kunne tænke sig at arbejde med os og opnå en rigtig god ekstra indtægt. Det kan være, at du studerer lige nu, og du gerne vil have en ekstra indtægt ved siden af dit studie. Det kan også være, at du har et fuldtidsarbejde i forvejen, men godt kunne tænke dig at høre muligheden for at tjene en ekstra indtægt, ud over den løn, du allerede har via dit job. Det kan også være, at du for tiden er arbejdsløs og leder efter en spændende mulighed. Det kan også være, at du altid har haft en drøm om at blive selvstændig med din egen virksomhed og være din egen chef. Lige meget hvilken situation du i dag befinder dig i, så er der rigtig mange muligheder i det, jeg her skal vise dig. Det er meget fleksibelt. Du kan arbejde hjemmefra, og vi er rigtig mange, der har gjort det til vores fuldtidskarriere. Men det er op til en selv, om man vil gøre det til en fuldtidskarriere, eller blot have en lille indtægt ved siden af det, du laver i dag. Det er helt op til den enkelte, og alt efter din indsats. Så det var lige en lille kort intro, og nu vil jeg rigtig gerne fortælle dig om virksomheden, vi arbejder med. Forever er et meget veletableret firma. Det er privat ejet, og det er Rex Moran, som du ser heroppe i det øverste hjørne, der har grundlagt firmaet. Og i dag er det hans søn, Greg, der er direktør, og ham ser du på det nederste billede. Vi har kontorer over hele verden i 160 lande, og det omsættes for mange milliarder kroner. I øjeblikket omsættes der for 20 milliarder om året, og der forventes at blive fordoblet over få år. Vi er dominerende på verdensmarkedet, og en af de få virksomheder verden over, der er triple rated i for højeste kreditværdighed, da selskabet ingen gæld har. Forever er også medlem af Direkte Salgsforening, hvilket viser, at de arbejder efter gældende lovgivning i de enkelte lande, så man kan altid være helt tryg, når man arbejder sammen med Forever. Her ser du nogle billeder af vores flotte hovedkontorer, som vi har verden over. Det betyder blandt andet også, at hvis du vil være en del af vores firma her, at du så får mulighed for at få indtjening fra samtlige lande verden over, hvor vi har kontorer. Kontoret i Skandinavien, det ligger i Göteborg, og de er klar til at servicere alle forhandlerne. Og der sidder 50 mennesker på kontoret deroppe. Det er et meget imponerende slot, som jeg har gæstet flere gange. Og sidst jeg var deroppe, var vi 4.000 forhandlere til et kæmpe fest, sommerparty, hvor vi får fordelt i Slotsparken i store telte, hvor der var undervisning og fest i 3 dage. Så det var en kæmpe stor oplevelse. Det jeg gerne vil sige med dette er, at det er sjovt at arbejde med Forever. Vi får muligheder for at lære en masse nye spændende ting, vi aldrig har prøvet før. Og derudover er det enormt socialt, hvor man får masser af nye venner og bekendte, og man kan lære rigtig mange ting og gennemgår helt klart en personlig udvikling. Det er bare nogle af alle de ting, man kan opnå, udover at tjene penge, og udover alle de fantastiske oplevelser, vi bydes på i både ind- og udland med alle vores rejser. Kernen i vores virksomhed, det er økologisk dyrket aloe vera. Det er en grøntsagsplante, som i årtusinder har været kendt for sine gode egenskaber og regnes for at være den sundeste grøntsag i verden. En af
De grunde til, at vi har så stor succes, det er, at vi har styr på hele processen fra plante til produkt. De sørger for, at de altid lever op til den højeste kvalitet på det enkelte produkt. De ejer alle markerne og hele produktionsapparatet, og er verdensførende inden for aloe vera-baserede produkter. Og alle mennesker kender aloe vera, og alle forbinder det med noget godt, med noget, der er sundt og naturligt, og det er en kæmpe fordel at arbejde med noget, som i forvejen er et rigtig godt brand. For faktisk er det Forever, der er grunden til, at du og alle vi andre kender til aloe vera, da de er verdens førende firma og dem, der har gjort det kendt i Danmark. Nogle af fordelene ved at arbejde med Forever er, at vi arbejder med forbrugsvarer. Der er et stort gensalg til kunder, som handler igen og igen. Derudover har vi produkter til alle mennesker. Vi har produkter inden for kosttilskud, vitaminer, styrketræning, vægtkontrolsprogrammer, helse, velvære, beauty og makeup. Og vi har også produkter til dyr og rengøring. Så vi har virkelig noget for alle mennesker, som de i forvejen bruger hver dag. Vi har patent på den måde, vores produkter er stabiliseret på. Det gør, at der er ingen i verden, der har noget tilsvarende kvalitet. Og Forever er så sikker på kvaliteten, at de giver 90 dages kundetilfredshedsgaranti. Og det siger rigtig meget om kvaliteten af vores produkter, at man skal give sådan en garanti. Aloe vera er altså hovedingrediensen i de fleste af vores produkter. Du kender dem måske i forvejen. Her ser du nogle af vores allermest solgte produkter verden over. Det er det, vi kalder top 8 produkterne. Her ser du vores sidste nye produkt, Change 9, eller Change 9, som det hedder, også kaldet C9. Det er et vægtkontrolsprogram på kun 9 dage, og det er simpelthen taget hele Skandinavien med storm. Vi har solgt virkelig mange pakker af dem, og folk er totalt vilde med det og sender os både før og efter billeder. For bedst at kunne beskrive for dig, hvordan man arbejder med network marketing, vil jeg først vise dig, hvordan varestrømmen er i traditionel handel. Først så er der jo producenten, og det sidste kunden, og indimellem er der rigtig mange andre led, som også skal tjene penge på produktet. Ofte så koster produktet 10 gange så meget som produktionsprisen, før det når ud til kunden. Der er jo både eksportører, grossister, sælgere, butikker og reklamer, omkostningerne, som er meget høje i dag. Så det kan godt blive en dyr fornøjelse for et produkt, som ikke nødvendigvis er af den bedste kvalitet. I Forever arbejder vi efter den forretningsmodel, der hedder network marketing, hvor alle kan være med, og hvor der ingen økonomisk risiko er. Og der er i dag langt over 100 millioner mennesker, der arbejder med network marketing verden over. Og rigtig mange virksomheder benytter i dag også helt eller delvis network marketing. Du køber produkterne hos Forever med rabat og videresælger det med fortjeneste. Du har typisk mellem 10 og 30 kunder, og måden du sælger produkterne på er via en personlig anbefaling. Altså er det en selvfølge, at du selv bruger produkterne, ellers er det ikke særligt troværdigt at anbefale dem. Det kan være til folk, du kender i forvejen, eller det kan være over de sociale medier, blog eller egen hjemmeside, som Forever stiller til rådighed, når du er blevet retailer. Vi lærer dig også, hvordan du kan anbefale denne mulighed til andre, som så arbejder på samme måde som dig, og på denne måde når du og dit team ud til tusindvis af kunder. Vi har en meget fair karrierestige, hvilket betyder, at dem, der gør mest, er dem, der tjener mest. Vi starter alle sammen på samme sted som ny, og man kan nå lige så langt, man vil, og arbejde for. Vi arbejder ihærdigt på at hjælpe så mange som muligt op til soaring manager, som giver en nogle fantastiske muligheder indtægtsmæssigt. Indtægterne, der står her, er de gennemsnitlige i Skandinavien, og er ikke faste indtægter, men beror alene på det arbejde, man gør med forretningen.
Marketingsplanen går meget længere end de viste her, og der er ingen begrænsninger overhovedet, så det er helt op til dig, hvor meget og hvor lidt du ønsker at gøre ved forretningen. Det er super enkelt at komme i gang. Du registrerer dig på det link, du får tilsendt af den person, der har inviteret dig til at se denne præsentation. Denne person kaldes en sponsor. Du bestiller produkter til indkøbspris, så du selv kan prøve dem og eventuelt anbefale dem til andre. Du bestemmer selv, hvor meget du køber, men jeg vil på det kraftigste anbefale dig at købe produkter for 2cc, for det giver dig en række fordele og absolut den bedste start. Hvad 2cc er og hvilken fordel det er, kan du få at vide at den, der har inviteret dig til at se præsentationen. Du vil også kunne få hjælp af din sponsor til at få dine første kunder. Jeg hedder Lise-Lotte Jensen, som I nok allerede har opdaget. Jeg startede selv i forretningen her, fordi jeg havde lyst til at tjene nogle flere penge, uden at arbejde mere. Jeg startede i Forever sidst i 2014 og blev manager efter 6 måneder med en indtægt på 15-20.000 i måneden. Så blev jeg medlem af KIGE-gruppen, som er vores lederskabsgruppe, i december 2015, og jeg har lige kvalificeret mig til Eagle Manager her i april 16. Og min indtægt ligger på nuværende tidspunkt omkring de 30-35.000. Så jeg skal snart på en Eagle Manager rejse sammen med resten af de kvalificerede til Grækenland en tur. Det glæder jeg mig meget til. Så jeg er super glad for at arbejde med Forever og kunne ikke tænke mig noget sted, der var bedre. Jeg vil lige komme med en kort opsummering. Forever blev etableret i 1978, kom til Skandinavien i 1992, og vi er nu i 160 lande og omsætter for 20 milliarder om året. Vi har kundetilfredshedsgaranti på 90 dage og 365 dages returret for forhandlerne, hvis man skulle ønske at stoppe igen. At du ikke har så mange penge i dag, er ikke en forhindring fra Forevers side for, at du kan komme i gang. Det er din indstilling til din økonomiske situation, der er afgørende. For hvor der er en vilje, er der en vej, og vi viser dig, hvad der skal til. Alle kan gøre det. Så tænk på din egen drøm, ud fra det, jeg har fortalt. Handler det om frihed, mere tid eller en større indkomst? Hvad det end handler om, så giver Forever dig muligheden for at realisere det. Jeg vil foreslå, at du straks tager kontakt til den, som inviterer dig, så du kan få svar på alle dine spørgsmål. Og velkommen til dig, der beslutter dig for at være med og arbejde sammen med os. Og tak, fordi du så med.